dada a expectativa que tinha para este jogo, que análise é que faz esta vitória do Porto e se acha que essa vitória é justa? Ja, jeg synes egentlig, at sejren er retfærdig nok. Porto har lidt mere end os. Vi vidste godt, at vi kom herned mod et godt hold. Et lidt såret hold med nogle af de resultater, de har haft på det sidste. Jeg synes egentlig, vi fik udført det, vi havde lagt en fin plan omkring. De fik scoret på et par uheldige tidspunkter, og jeg synes det også, ligesom publikum var ved at vende sig lidt mod dem. Og når du møder et hold med Portos kvaliteter, så skal du kende lidt mere af vores beskyttelsestid. Vi fik et par omstillinger, nogle dødbolde, fik et par chancer på det, og der skal vi simpelthen være mere effektive. Rent defensiv kunne vi også have været skarpere i de situationer, men det var også forventeligt, at Porto ville skabe et eller andet, så jeg synes egentlig, det ramte meget nogenlunde det, jeg havde forventet inden, og så har jeg selvfølgelig håbet, at effektiviteten både den ene og den anden vej, den har været bedre, fordi så har vi ikke stået her med 2-0, så kunne vi godt have fået et point eller 3 med herfra. Boa noite, Mr. Diogo Ribeiro, bola na rede. O Midtjylland tentou várias vezes pressionar pouco mais alto logo a primeira fase de construção do Porto, mas o Porto conseguiu superar várias vezes essa pressão e encontrar campo livre pela frente para acelerar o jogo. Pergunto-lhe o que é que falhou nesta primeira pressão do Midtjylland. Kan vi gentage spørgsmålet på dansk? Jamen, altså, først så er vi jo op mod nogle rigtig dygtige modstandere på et rigtig godt niveau. Jeg synes som sagt, at vi fik dem egentlig holdt nede på et fornuftigt antal chancer. Vi fik også de på omstillinger, især i første halvleg. Vi kunne måske have været lidt modigere på bolden, så de skulle have løbet lidt mere efter den. Men en del af de ting, som vi egentlig havde forestillet os, det var også det, der kom til at ske. Så jeg synes, vores organisation var stærk, men de der enkelte sekvenser, hvor især ved mål nummer 1, som er lidt uheldigt, der bliver rettet af, men både omstillingen, de rammer stolpen på, og også den, de scorer til 2-0, det var det, vi skulle have set, om vi eventuelt kunne have stoppet lidt før, fordi der ved vi godt, at den fart og den kvalitet, de havde, den kunne gøre lidt ondt. Men som jeg sagde, jeg er egentlig mest ærgerlig over, at vi ikke selv får scoret et mål eller 2, og så i nogle vigtige momenter i kampen, hvor at, som sagt, at de virkede en lille smule frustreret, og det gjorde publikum også. Der får de desværre scoret et par mål, så kunne vi have gået lidt længere, så tror jeg også, vi har set lidt flere sygdomstegn med det. Buenas tardes, señor entrenador. Sebastián Murcia para La Popular Sport. Yo quería preguntarle por el joven internacional colombiano Pedro Bravo. ¿Cómo está él? ¿Cómo va el proceso de adaptación al club? ¿Y qué cree usted que Pedro le aporta hoy por hoy a su esquema de trabajo? Muchas gracias. Ja, Bravo kom ind her i sommer efter at have spillet i Mafra. Vi havde fulgt selvfølgelig rigtig godt med i, hvordan han har gjort det. En dygtig spiller, en der lige skulle bruge lidt tid til at tilpasse sig. Plus vi har en Emiliano Martinez, som også ligger på den centrale midt, som han ligger og konkurrerer med, der også er inde omkring landsholdet. Men vi ser en stor fremtid i Bravo. Jeg synes, han har vokset med opgaverne her i løbet af efteråret, har været rigtig god her på det sidste. Fik også et fint indhop i dag, så jeg ser rigtig meget frem til hans fortsatte udvikling. Han har lige skulle vende sig lidt til tingene i et andet land end her i Portugal i Danmark, fordi der bliver spillet på en lidt anden måde, men jeg synes, fremskridtene har været store her inden for den sidste periode. Er der andre, der har spørgsmål?